så vil vi gå i gang med paneldebatten, som vil blive ledt af Henrik Lomholt. Vil du komme herop? Ja, goddag og velkommen til åbningen af Aarhus Sustainability Festival. Jeg vil godt invitere panelet herop, eller paneldeltagerne, og præsentere dem. Spændende opstigning. Så sidder alle ned, og jeg vil lige lægge ud med kort at præsentere først lige programmet, og så de seks paneldeltagere. Vi begynder med et indlæg fra hver af de seks personer på cirka et par minutter, og så går vi over til spørgsmål bagefter. Det ligger sådan, at manden ude til højre, Jens Juhl, han skal gå cirka 16:45, så kan vi lige se, om det også giver anledning til en pause, hvis folks øjne vil blive lidt tunge. Vi kører til cirka 17:30. Men vi begynder med damerne først. Der har vi Berit Asmussen, der er rådsmedlem i Mellemfolkets Samvirke, som jeg arrangerer, eller står bag Aarhus Sustainability Festival. Hun er også leder af Informationscenter for Miljø og Sundhed. Ved siden af hende til højre for, der har vi Lars Kjærulf Petersen, der er miljøsociolog ved Institut for Miljøvidenskab på Aarhus Universitet, som er specialist i adfærd og adfærdsændringer. Og yderst til højre har vi, som jeg sagde, Jens Juhl fra Socialdemokraterne, han er folketingspolitiker, og EU-ordfører og international klimaordfører for partiet. Så har vi Per Bak til højre for Berit. Han er formand for den frivillige forening Lad det gro, som har fokus på urban gardening. Det må være noget med byhaver, eller havedrift, havebrug i byer. Og så har vi Peter Gedebjerg, som er direktør for Lean Energy, og tidligere vicedirektør i Dong Energy Danmark. Og det sidste herude på venstrefløjen, har vi Jørgen E. Olsen, der er klimaprofessor ved Institut for Agroøkologi og Klima- og Bioenergi, også fra Aarhus Universitet. Han er også medlem af Etisk Råd og Natur- og Landbrugskommissionen, og er specialist i landbrugets udledning af drivhusgasser og tilpasning til klimaforandringer. Så langt, så godt. Nu vil jeg give ordet til hver af personerne. Vi begynder med Peter Gedebjerg, som kort vil fortælle om dit syn på bæredygtighed i 2 minutter. Målsætningen for den forening, Lean Energy, det er at skabe samarbejde mellem de virksomheder på en måde, så vi kan arbejde for, at vi kan udbygge vores velfærdssamfund med et stadig mindre forbrug af energi. Og det tror jeg skal være mit sådan indledning til den her debat. Jeg har simpelthen min egen. Du har din egen. Ja, jeg hedder som sagt Berit Asmussen og kommer fra Mellemfolkeligt Samvirke, hvor at jeg sidder i rådet nu. Jeg har også siddet i bestyrelsen i mange år. Jeg har også arbejdet med politik og heriblandt især fokuseret på bæredygtig udvikling og alt, hvad der ligger deromkring. Min mormor gav mig den bog, der hed Grænser for vækst, som satte gang i en hel masse ting for rigtig, rigtig mange år siden. Det er en del år siden. I 87 blev bæredygtig udvikling begrebet defineret. Siden er der foregået rigtig, rigtig meget. Der er blevet snakket rigtig, rigtig meget internationale fora og også rundt omkring i de små lande på jorden.
Der har været meget snak, men måske har der været en mere begrænset handling. Man kan måske tale om, og det har mange også gjort, at begrebet bæredygtig udvikling er blevet udvandet, fordi der har netop været så meget snak om det, og det er blevet fortolket på så mange forskellige måder. Men i Memfort i Samvirke mener vi nu, at det stadigvæk virker. Vi skal bare ind til kernen af, hvad det egentlig var, det betød, og hvad det egentlig er, det stadigvæk betyder. For det er mere aktuelt end nogensinde. For eksempel så jeg lige, da jeg havde tid til at læse avis på et tidspunkt i dag, at Værnsaturfonden har lavet en undersøgelse af, hvilke lande der bruger, eller der forbruger, hvor mange, altså en liste over forbrug eller af ressourcer per indbygger i landene i verden, og der ligger Danmark nummer 5, vi ligger foran USA. Og det synes jeg måske er en af de ting, vi godt kunne snakke om, når vi snakker om bæredygtig udvikling og i Danmark, fordi vi synes jo, vi er så fantastisk gode. Altså der er næsten ikke nogen, der er mere selvfede end danskere, når det kommer til, hvor gode vi er på energiområdet, hvor gode vi er på alle områder i det hele taget, og amerikanerne er i hvert fald nogle forbrugssvin. Det passer ikke, desværre. Der er et eller andet galt i Danmark også. Jeg kommer som sagt fra Institut for Miljøvidenskab ved Aarhus Universitet i Roskilde. For mig er det centrale i bæredygtighedsbegrebet, at miljøhensyn, og det er jo herunder hensyn til klimaet, hensyn til at bevare et ressourcegrundlag, som verdens befolkning kan leve af, hensyn til sundhed, hensyn til fiskebestandene, altså bredt set miljøhensyn er og nødvendigvis må være en integreret del i forestillingerne om samfundsmæssig udvikling og økonomisk udvikling. Det er det centrale i bæredygtighedsbegrebet for mig, siden det blev introduceret og frem efter. Men det har altså to yderligere konsekvenser. Den ene konsekvens er, at bæredygtighed det handler om det fælles gode. Ikke det individuelle gode, men netop det fælles gode. Den rene luft er et fælles gode, det rene vand er et fælles gode, klima, der ikke er gået fuldstændig amok, er et fælles gode, og ikke mindst så noget som økosystemtjenester, som jo er alt det, kloden yder til menneskeheden og de menneskelige samfund, er et fælles gode, som det er et fælles anliggende at tage vare om. Og det, der er interessant også ved det fælles gode, det er, at fællesheden er holdt op med at være lokal. Den strækker sig i tid og i rum, den strækker sig til generationer frem i tiden, og den strækker sig over store geografiske afstande, fordi det, vi gør et sted, har konsekvenser et andet sted. Og den anden konsekvens, jeg vil ind på, det er, at selvom vi har haft bæredygtighedsdiskussioner i 25 år, så har det ikke rigtig slået igennem i den måde, vi taler om og forstår økonomisk udvikling. Og i de sidste par år, der har vi talt om vækst på nogle måder, som jeg mener er tæt på hjernedød, men i hvert fald ikke rigtig har taget bæredygtighedstanken til sig. Ja. Jeg har beskæftiget mig med bæredygtighed i siden midten af 90'erne, og måske også tidligere, uden rigtig at vide det. Men i hvert fald har jeg samlet erfaringer som leder af en miljøkampagne, der hedder Global Action Plan, hvor vi sådan arbejdede meget konkret på husstandsplan, kunne man sige. Jeg har også arbejdet i noget, der hedder Dansk Center for Bioøkologi, hvor det lidt mere var de større aktører, der var i fokus i forhold til at finde bæredygtighed. Og nu sidder jeg så som formand for en frivillig forening, hvor vi kigger lidt på helt konkret, hvordan man kan gøre noget i byerne, i stedet for at man kører en masse fødevarer ind i byerne og en masse affald ud af byerne. Hvordan kunne man så lave en produktion i byerne, der også bidrager af fødevarer, så man havde en lokal produktion, som også bidrog til rensning og forbedring af luft og jord og vand. Ellers så synes jeg, at bæredygtighed kan være sådan lidt svært at forholde sig til. Det drejer sig jo helt konkret om de fremtidige generationer. Men når man siger det, så bliver det tit sådan lidt, det bliver et svært begreb at forholde os til. Men hvis man nu tager et bofællesskab for eksempel, så dur det jo ikke rigtigt, at der er nogen, der bruger alle tallerkenerne og efterlader opvasken til andre, eller at der er en, der tømmer køleskabet, så der ikke er noget at lave mad af til alle de andre. Og det er egentlig sådan helt basalt set den form for ansvar, vi skal prøve at finde frem i forhold til bæredygtighed. Men jeg kunne godt tænke mig også lige at kaste en anden ting ind i det her tema, at bæredygtighed er godt, men er det godt nok?
Hvis nu at der er nogen, der spurgte mig, hvordan går det i dit parforhold, og jeg så sagde, jo, det er bæredygtigt, så er jeg ikke sikker på, at min kæreste vil være helt tilfreds med det svar. Så tror jeg nok, at hun bedre vil kunne lide, hvis jeg sagde, det er fuld af kærlighed og glæde og gensidig inspiration, og det er helende, og det er sundt, og det er sådan set også godt for andre mennesker. Så når vi taler bæredygtighed, så sker det tit ud fra en eller anden form for dårlig samvittighed, og der synes jeg måske, at vi skulle forvente det hele på hovedet, i stedet for at gøre det mindre skidt, altså hvor vi skaber mindre udslip, vi skaber mindre forurening osv., jamen, så skulle vi gøre det mere godt. Og bare for at give et enkelt konkret eksempel at slutte af med her, så vil det for eksempel på byggeriområdet betyde, at vi ikke, lavede bygninger, som skulle være mindre energiforbrugende og mindre CO2-udslip skabende osv. osv., men at vi simpelthen lavede bygninger, som bidrog positivt til energiproduktionen og som rensede sit eget spildevand for eksempel. Ja, det tror jeg vil være min. Tak for det, og tak for invitationen. Som det blev sagt, så er jeg socialdemokratisk medlem af Folketinget, sidder i Miljøudvalget, Klima- og Energiudvalget, og har æren af at arbejde særlig meget med de internationale klimaforhandlinger og sådan noget. Så det det er jeg selvfølgelig rigtig glad for. Der er mange i panelet, som har snakket om bæredygtighedsdefinitionen, og det ligger ligesom latent, når man er sammen med nørder, som vi jo er i dag, så ved alle selvfølgelig også, hvad det er, men vi refererer alle sammen tilbage til Brundtland-rapporten og altså, kan vi sige, bæredygtighedens moder her. Men for mig er det faktisk vigtigt at få sagt, hvad det var, der blev sagt dengang. Altså det der med, at vi skal tilfredsstille dagens behov uden og forhindre fremtidige behov i at kunne blive tilfredsstillet. Fordi det er jo lige præcis det, der er definitionen. Det kan godt være, at vi bliver bedre til nogle teknologiske ting, så vi ikke skal bruge de samme ressourcer i fremtiden og sådan noget. Så er det jo fint, men vi må aldrig bruge mere, end at vi også vil, i fremtidige generationer vil kunne lade dem stå lige så frit. Og det er i virkeligheden det der med ikke at trække renter på jordens ressourcer, som jeg synes er rigtig, rigtig vigtigt. Og det gælder altså både økonomisk, det gælder socialt, og det gælder miljømæssigt bæredygtighed for mig. Og man må bare sige, nu står jeg her som politisk repræsentant, og lige nu der leverer vi ikke rigtigt. Vi snakker meget, som det er blevet sagt, men vi leverer ikke. Lad mig bare give et enkelt eksempel internationalt. Klimaforhandlingerne i Durban. FN's klimaforhandlinger, der lavede vi en aftale. Jeg var selv med dernede, det var noget nedslående. Vi lavede en aftale, som med sikkerhed kommer til at betyde, at vi ikke redder kloden. Det er ikke så rart at tage hjem med den opfattelse, vel? Vi lavede faktisk en aftale om, at i 2015 skulle vi forhandle om, at fra 2020 skulle man begynde at nedbringe, også i de rige lande. Jeg er ked af at sige, det var bare i 2015, vi skulle have gjort det, hvis videnskaben ellers skulle have anvist os. Ikke? Så vi har lavet en aftale om, at vi helt sikkert ikke kommer til at redde kloden. Et enkelt eksempel herhjemmefra er, at vi har de der 25 millioner svin, som I sikkert hører meget om, og at eksperterne sagde, at vi er nødt til at nedbringe kvælstofudledningen, altså hvor meget gylle vi spreder på markerne. Omkring 30.000 tons, mente man, så blev det nedjusteret til 19.000 tons, og så nåede det faktisk også under den tidligere venstre miljøminister og blev skruet helt ned på 9.000 tons. Og derfor så, 9,5 var det, men skidt med det, pointen var, at alle de mål, som vi ligesom har sat op, og hvor videnskaben siger, at hvis I skal have bæredygtig vandkvalitet i Danmark, så kræver det der det. Dem har man blæst på, fordi man har taget hensyn til andre ting. Er der håb? Selvfølgelig er der håb, fordi der er nogle lande, der er nogle regioner, der rykker. Så når FN de står stille, så rykker EU, så rykker Danmark. Vi har sagt 40% CO2-reduktion vil vi have nu. Vi har verdensrekorden, som Jacob Bundsgaard også nævnte, i energiforlig. Der er virksomheder, der rykker, fordi de kan se, der er penge i skidtet. Og der er heldigvis også privatpersoner, der rykker, hvad enten det er Lad det gro Himmelhaven, eller når folk de laver sådan en cykel på jobbet-kampagne derude. Det betyder ikke, at vi skal droppe det politiske spor. Vi skal ikke droppe FN-sporet. Lige nu overfører vi en masse viden, vi overfører en masse teknologi, vi overfører nogle penge. Så selvom vi ikke har lavet den forkrummede aftale, så vil det være dumt at lægge FN-sporet i graven. Men vi skal op os, og vi skal blive ved med at insistere på bedre løsninger. Det gælder også herhjemme, og derfor så er jeg rigtig glad for, at I har taget initiativ til det her. Fordi jeg vil faktisk, jeg er miljøskadet nok til at have arbejdet med det her rigtig, rigtig længe, og jeg vil rigtig gerne presses. Og jeg vil rigtig gerne på mine kollegaers vegne presses. Fordi hvis ikke der er nogen af jer, der står og råber op, så er det kun de virksomheder, som ikke har lyst til miljøregulering, de landmænd, som ikke har lyst til at blive begrænset, eller de der firmaer, som tjener penge på at sælge kemikalier eller et eller andet, som har vores ører. Og derfor skal I råbe højt, derfor skal jeg nok bringe de budskaber, I har i dag, videre til Christiansborg, og jeg glæder mig rigtig meget til debatten.
tak for lejligheden til at snakke lidt om noget, der interesserer mig rigtig meget. Jeg synes jo, man er nødt til at have nogle globale briller på, når vi snakker det her bæredygtighed. Ofte så bliver det til sådan lidt lokal snak, hvilket jo naturligvis også er nemmere, for det er nemt at forholde sig til de lokale problemstillinger. Men de virkelig store drivkræfter i det her er altså globale. Vi snakker om, over de næste 30-40 år, rykker der 3 milliarder flere mennesker her i verden op i middelklassen. Og det er altså ikke den der globale vækst i den totale befolkning, der betyder noget. Det er middelklassen. Og så også de selvfølgelig meget rige, og der er bare ikke så mange af. Det er det, der betyder noget for forbrug. Og her synes jeg, vi har snakket for lidt om forbrug, fordi i virkeligheden er det jo altså vores kolossale evne til at forbruge, og naturligvis også at tilfredsstille det forbrug med en produktion, der langt hen ad vejen er baseret på ikke fornybare ressourcer. Det er det, der er problemet, og kernen i problemet. Og det store problem er så i virkeligheden, at der på verdensplan bliver mere end dobbelt så mange af de der forbrugende mennesker her på kloden. Hvis der kun var os, så var det sådan set ikke så stort et problem. Og der kommer man jo så altså ind i et etisk og moralsk problemstilling. Når de så vokser, det gør de i Asien i øjeblikket voldsomt, det her. Betyder det så, at vi bliver nødt til at skære ned på vores forbrug, fordi der skal være plads til de andre? Eller betyder det også, at vi alle sammen skal stræbe efter lidt mindre ressourceforbrug og mindre forurenende produktion? Og det synes jeg samtidig, at man så skulle også kigge på verdensplan. Herhjemme har vi jo en tendens til også at skyde på den der produktion af grise. Faktum er, at Danmark faktisk har verdens mest miljøvenlige produktion af grise. Så hvis vi nu holder op med at producere de der 25 millioner grise, så vil det måske rykke et andet sted hen og forurene klima og miljø langt mere end den produktion, vi har i Danmark. Der er masser af dilemmaer i det her, som ikke ganske enkelt lader sig løse lokalt, uden at man i hvert fald også har nogle globale briller på. Det tilsvarende gælder jo i virkeligheden også det, der blev nævnt, Verdens Naturfondens rapport omkring, hvem der sviner mest i verden. Desværre er det jo lavet på et grundlag, som egentlig kigger på produktionen i landene. Det er også den måde, man internationalt forsøger at regulere det her på. Det hjælper intet, efter min mening. Man er nødt til at kigge på dem, der forbruger. Vi har modtaget en del spørgsmål fra sikkert fra nogle af jer, der sidder herude. Men jeg har lige begyndt med at sige, at jeg lige kigge lidt på nogle hjemmesider, blandt andet et stort multinationalt selskab, mineselskab, der hedder Rio Tinto, som på sin hjemmeside hævder, at og citat, respekt for miljøet er central i vores tilgang til en bæredygtig udvikling. Og hvis man tjekker olieselskabet BP's hjemmeside, så har det også en knap på sin hjemmeside, der hedder sustainability, altså bæredygtighed. Og nu har vi så fået Aarhus kommer også på kortet nu med en bæredygtighedsfestival, og selv i Aldi kan man få økologiske gulerødder. Så altså, hvorfor er det så, hvad er det så galt her? Vi skal se ud til, at når de store spillere som et mineselskab og BP gør det godt. Hvad er det så galt med Jørgen Olsen? Ja, måske kan vi bare tage og kigge på CO2-udledninger. Hvis man ser på, hvordan er det gået med udledningerne af drivhusgasser, og det er primært CO2, så slår de stort set alle rekorder. De ligger også over de forventninger eller scenarier, fremtidsbilleder, som IPCC i virkeligheden stillede op for snart 15 år siden. Og den smule finanskrise, vi så er ved at komme over, er næsten ikke at bemærke. Der er enkelt lille blop, og nu er de så oppe igen på samme trend, som vi havde inden finanskrisen. Så det der bitte finanskrise, vi har haft her i Europa og USA, er ikke at se på de globale CO2-udledninger. Hvis vi tager det som en indikator for, hvordan det egentlig er, det går, så har det der også forsøg på at lave en global aftale, Kyoto-protokol og klimakonventionen, haft absolut ingen impact. Selvom vi prøver at forsøge at bilde os det ind. En af årsagerne til det er jo i virkeligheden også
at så den der form for regulering, man forsøger at sætte op, hvor man sætter nationale rammer omkring de her udledninger, ikke virker i et globaliseret samfund. Det, der også er sket i Europa og USA, er, at man har outsourcet en del af forureningen til Kina og Asien. Og det er faktisk af ganske stor betydning. Hvis man korrigerer for det, så er der ikke sket reduktioner i udledninger i Europa. Det står galt til. Især, synes jeg, på klimaændringer. Der er intet tegn på, at vi er i bare nogenlunde nærheden af at påvirke det her. Altså, vi potentielt står vi til en risiko for globale temperaturstigninger mod slutningen af det her århundrede, der ligner noget med en global temperaturstigning på 6 grader. Efter min mening lægger vi på en 10% risiko for, at det kommer til at ske. Bare for at illustrere, hvad det indebærer. Det vil i Danmark indebære en gennemsnitlig temperaturstigning om vinteren på 10 grader. Det er en verden, vi ikke kan forestille os. Og det er vi altså på vej ind i, og vi gør det i virkeligheden, velviden, i hvert fald videnskabeligt set, at det er det, vi gør. Vi har ingen mulighed for at rette op på det, efter det er sket. Vi står over for at skulle agere som verdenssamfund på nogle miljø- og klimaudfordringer, hvor vi er nødt til at agere, inden vi ser konsekvenserne. Det er første gang i menneskehedens historie, at vi står over for sådan en miljøudfordring. Så det er ganske alvorligt. Og Jens Juhl, nu var du til klimatopmødet i Durban og kom hjem igen med et resultat, der var nedslående. Kan I ikke finde ud af noget? Har I ingen gennemslagskraft? Jamen altså, jeg startede jo selv min præsentation med at sige, at vi har ikke leveret godt nok. Det er jo ikke det samme som at sige, at det er håbløst det her. Og jeg er fuldstændig enig i pointen om, at det kan jo i princippet være ligegyldigt, hvor man producerer. Og vi får ikke ret meget ud af, at man bare flytter produktionen et andet sted hen. Hvad er der sket i, lad mig tage et eksempel. I Afrika, der er der rigtig, rigtig mange, som har mobiltelefoner. Det er jo sådan set, fair nok, nu ved jeg også godt, der er rigtig mange i Afrika, der ikke har nogen mobiltelefoner. Ikke? Men pointen er, fordi det her handler sådan set om noget andet, det handler om, at de har sprunget det der over med at skulle grave kabler ned i jorden. Ikke? Og derfor er de bare gået direkte til sin mobilteknologi. Det er lidt smartere. Det er også det, vi prøver på at lave under FN-sporet, som hedder, at når kineserne skal til at producere det, vi ikke længere producerer herhjemme, så skal de ikke gøre det på den der oldnordiske måde, som vi har brugt 50 år på at komme ud over. Så derfor kan vi lige så godt give dem morgendagens teknologi, og det er FN-forhandlingerne også med til at gøre. Det er altså også sådan, så når vi laver aftaler i EU om, at vi for eksempel forbyder farlige kemikalier, eller sænker vores CO2-udledning, så ligger vi jo selvfølgelig også nogle eksportrestriktioner, som betyder, at de samme farlige kemikalier ikke bare kommer ind fra Kina. Så jeg vil godt være med til at sige, at vi ikke har leveret nok endnu, men jeg synes ikke, vi skal opgive den politiske kamp. Tværtimod, så det, at det er et globalt problem, gør jo sådan set bare behovet for FN, behovet for EU, så meget større. Fordi ellers så har vi slet ikke nogen chance for at kontrollere de her ting. Ikke? Så jeg synes, det er måden at gøre det på, at vi stiller nogle krav herhjemme. Vi stiller så de krav, vi stiller i EU, dem skal vi selvfølgelig også stille til de produkter, vi får udefra. Og så skal vi i øvrigt sikre, at alle de fejl, vi har begået de sidste mange år, dem skal de ikke have lov til at begå i udviklingslandene. Og derfor så er der faktisk rigtig, rigtig mange penge, der skal overføres, og rigtig, rigtig meget teknologi. Og hvis man skal tage et godt eksempel fra Durban, så var det lige præcis etableringen af den grønne fond, og det, at at vi har sat det på skinner, at man teknologioverfører, og at man betaler penge til udviklingslandene. Fordi det er altså ikke bare noget med at være sød ved resten af verden, det synes jeg sådan set også, vi skal, fordi vi skal være solidariske. Det er også et spørgsmål om, at hvis ikke de klarer det smartere, end vi har gjort, så er det os, der også bliver ramt af det. Selvfølgelig først og fremmest dem i Bangladesh, der bliver oversvømmet, og alt muligt andre. Vi andre, vi skal nok få bygget diger, men vi kommer også til at betale prisen. Ganske som det blev sagt, så er 10 graders temperaturstigning i Danmark en helt anden verden. Ja, vi skal definere vækst anderledes i Danmark og i hele verden, for at komme i nærheden af noget, der ligner en vision om bæredygtig udvikling i fremtiden. Det er helt sikkert, og i forhold til, hvordan vi kan få os alle sammen, både i Danmark, men også ude i verden, til at ændre vores forbrugsmønstre, sådan så de bliver mere bæredygtige, så der var flere tråde her i starten af panelet, der handlede om, hvad det er for en slags teknologi, vi skal have fat i. Og det handler jo rigtig meget, som jeg ser det, om, at vi skal finde den her balance imellem, at vi i de rige lande jo faktisk politisk set skal leve op til, at vi har en gæld, kan man sige, i forhold til det os, der har skabt det her problem.
Vi har taget for os af ressourcerne i rigtig mange år, men vi skal ikke, fordi at vi har det her problem, at vi har, skal skære ned på ressourcerne, tale om, at det skal være negativt hele tiden. For selvom det er os, der skal omstilles mest, så er det ikke kun trist og mørkt at øve det hele. Det er også lyst og luft og nye teknologier og opfindsomhed og respekt og nærvær i hverdagen. Og det er også derfor, vi kører rundt på cykler i grønne jakkesæt og leger to the future i de her dage rundt omkring i Danmark, fordi at selvom det måske ikke ændrer hele verdens situationen, så er det, der er brug for, det er en ændret fornemmelse af, hvad det er, vi hver især kan gøre i vores hverdag, og at det ikke behøver at være trist overhovedet. Et andet eksempel er, at det handler også om, hvis vi skal omstille os, at det skal blive nærværende, hvad det er, det her betyder for os, fordi vi sidder her og snakker om meget overordnet, vi snakker om svære ord, bæredygtig udvikling osv., men vi ved jo også alle sammen, at hvis vi får en møgsommer, så ved vi godt, at der vil alle mulige, både forskellige politiske partier og deres ordfører og også aviserne generelt vil sige, hvor bliver den af den der globale opvarmning? Og det handler, jo, ja, det hørte man jo, altså det er helt en fra Fremskridspartiet i hvert fald. Og det er jo simpelthen et mangel på forståelse for, hvad det er for et problemstilling, vi står overfor. For det handler jo ikke om, at der skal blive mere varmt over hele jorden. Det handler om, at vores klode simpelthen kommer ud af balance. Og et lille eksempel er, at her der var nogle forskere i sidste uge, der kom frem med nogle resultater, der viste, at de små vandlopper oppe i Grønland allerede har ændret sig så meget, at det begyndte at blive et meget stort problem i forhold til rejerne. Og så går det derfra og op i produktionen, så hvis vi kan sige, okay, der er måske ikke rejemadder på bordet hjemme hos herre og fru Jensen om et par år, så bliver det måske mere nærværende. Det handler om at skabe nærvær, både i forhold til, hvordan vi agerer, men også i forhold til, hvad konsekvenserne er for de globale opvarmninger, som er godt i gang.